vi kan tage, og nu siger jeg det, vi kan tage, Danmark kan tage lige så mange flygtninge, det skal være, hvis man er sikker på, at de rejser tilbage til deres land igen, når det, de rejste fra, er forsvundet. Og det er derfor, når du siger, at vi kan tage dem midlertidigt. Ja, vi kan tage lige så mange, det skal være. I har talt om at lave... I er sikker på, at... Lejre. Lejre? Altså, det lyder... Det er det ord, I bruger. Jamen, jo, men altså, det hedder flygtningelejre. Ja, ja. Det bruger man også. Det er dig, det er præcis rigtigt. I har talt om at lave flygtningelejre. Jo, er der noget forkert i det? Nej. Det synes jeg ikke. Må jeg godt komme med et eksempel? Ja. Efter besættelsen, der tog Danmark imod 250.000 østpreussiske flygtninge, der kom til Danmark. De blev indlogeret i lejre. Efter 4 år var hver og en af dem taget tilbage igen. Sådan noget ser man ikke mere, når flygtninge kommer det i dag. Er jeres politik, og så kan høre Søren Espersen, er det jeres politik? Partiformanden var ude med det her forslag forleden dag. Er det alvorligt jeres politik at sige, nu skal vi lave lejre, vi skal lave flygtningelejre, hvor de her mennesker kan opholde sig midlertidigt, og så kan vi tage 250.000. Mener du det? Ja. Det mener jeg, det er Dansk Folkepartis alvorlige politik. Det er vores alvorlige politik, at hvis det er, at man kommer som flygtning, så får man midlertidig opholdstilladelse, måske 2 år. Og der foregår det i flygtningelejre. Ikke sådan, at og flygtningelejre, der ligger her i landet. Jo, ikke sådan. Jo, det kunne også være andre steder. Som men lad os lige, men I afviser ikke, at de lejre skal ligge her i landet? Nej, bestemt ikke. Okay, men må jeg lige sige, når du siger lejre, så forestiller man sig noget med pigtråd. Nej, det gør jeg bestemt ikke. Nå, der skal ikke være pigtråd. Det har vi jo. Står det i arbejdsprogrammet? Nej, fandt du ordet pigtråd nogen steder? Nej, det gjorde du sikkert ikke. For det er heller ikke meningen. De børn, der kommer, skal have undervisning, skal behandles ordentligt, men det er lejrene, at den midlertidige opholdstilladelse foregår. Det er alvorligt jeres forslag at sige. Jeg skal lige være sikker. Ja. Vi kan tage, nu nævner du selv, tallet 250.000. Vi kan tage så mange det skal være. 500.000. Hvis vi er sikre på, at de er reelle flygtninge, at de ikke kommer for at bosætte sig. Det